som en indledning til osmose. Jeg har jo tegnet 2 glas her. Så skal vi snakke lidt om diffusion. Og hvis nu vi fylder noget væske i de glas her, så sådan en væske her, det kunne være vand. Den består jo af en masse molekyler. Og molekyler, de bevæger sig rundt imellem hinanden. I sådan en beholder som den her, hvor der bare er vand i, så er det bare vandmolekyler, der bevæger sig rundt imellem hinanden. Og den hastighed, de bevæger sig med, det kalder man diffusionshastigheden. Og hvis nu vi havde et stof, der var opløst i væsken her, jeg kunne lige skrive, at det her det var vand. De blå. Og hvis vi så opløste natriumklorid, som man også kender som køkkensalt, hvis vi opløser det her i, så vil det bevæge sig rundt imellem vandmolekylerne. Og de diffunderer altid derfra, hvor de har en høj koncentration, til der, hvor der er en lav koncentration af stoffet. Så det skriver vi lige op her. Diffusion. Stoffers bevægelse fra en høj det er vist ikke helt korrekt, fra høj til lav koncentration. Se, nu er det jo sådan, at nu har vi opløst salt i vand, altså vi har en saltvandsopløsning her, og vi har altså 2 stoffer her i. Det er vand, og det er salt. Normalt, når vi snakker om koncentrationen af et stof, hvis vi så siger, at koncentrationen er høj, så betyder det, at der er meget af det stof, som er opløst. Og i det her tilfælde er det så salt. Så en koncentreret opløsning, det betyder, at der er meget af det her i forhold til opløsningsmiddel vand. Det betyder, at når vandkoncentrationen er høj, jeg flytter lige den kasse her lidt, hvis vi lige holder os til saltkoncentration. Når koncentrationen af det, vi har opløst i vandet, den er høj, det vil sige her i det her tilfælde er det saltkoncentrationen er høj, så er vandkoncentrationen lavere. For hvis man tager en lille smule ud af det her, så vil der være færre vandmolekyler, end der havde været, hvis det havde været rent vand. Og vi kan lige tage en vand ind i det andet glas herovre også. Så har vi også vand her. Og her er det så bare rent vand uden salt. Så man kan sige, at herover ved koncentrationen af vand, den vil være større end over i det her glas. Så hvis vi nu kalder det koncentrationen af vand i parentes, så vil den være større over i det her glas, end over i glasset, hvor der er salt opløst i. Og tilsvarende, så vil koncentrationen af salt, af natriumklorid, den vil så være større derovre, hvor der i det hele taget er noget natriumklorid. Der er jo ikke noget puttet i herover. Se, osmose tager lidt udgangspunkt i, hvordan vand diffunderer. Og vand har det ligesom alle andre kemiske stoffer, at det vil diffundere, altså det vil bevæge sig fra der, hvor det har en høj koncentration, til der, hvor det har en lav koncentration. Det betyder, at hvis vi ser på en celle, og jeg har tegnet en lille kasse hernede, vi godt kunne sige var en celle. Så sådan en celle her, den kan jo rumme mange forskellige stoffer, som vi har talt lidt om tidligere. Og hvis vi nu sagde, at de her stoffer, det kunne være proteiner, det kunne være sukkerstoffer, som den havde produceret ved fotosyntesen, og det kunne være andre ting. Men der er altså også noget vand herinde. Hvis vi så siger, at det her det er en lille alge eller lignende, der svømmer rundt i en opløsning af vand, det kunne være ferskvand, den svømmer rundt i, så vil der være en masse vandmolekyler herude.
vandet vil jo vandre derfra, hvor der er en høj koncentration af vand, til der, hvor der er en lav koncentration. Altså vand. Og det er det, vi kalder osmose. Det er, når vand vandrer fra den høje koncentration af vand til den lave koncentration. Og tilsvarende sker der jo så det modsatte for de stoffer, der er herinde. Deres koncentration bliver mindre, når vandet trænger ind. Det vil altså sige, at osmose, det er den form for diffusion, som der sker, når vandet bevæger sig. Altså det vil sige, det er vandets bevægelse fra høj koncentration, altså høj koncentration af vandet, til lav koncentration af vandet. Fuldstændig som diffusion. Men det er jo så sådan, at de opløsninger, hvor vi vil sige, at vandet har en høj koncentration, det er gerne dem, vi vil kalde en tynd opløsning. Altså, hvis vandet har en høj koncentration, så er det det, vi kalder en tynd opløsning. Eller en fortyndet opløsning. Tynd. Gåseøjne. Tynd opløsning. Og der, hvor vandet har en lav koncentration, det er så det, vi kalder en stærk opløsning. Godt. Så det var lige osmosen. Man kan så spørge sig selv. Måske er der nogle af jer, der har spurgt jer selv om. Hvordan kan det så være, at når nu at de her molekyler, der er herinde, de gerne vil have ligevægt på begge sider af membranen her, hvorfor vandrer de så ikke over her? Det er fordi, vi har cellemembranen. Og cellemembranen, den har den egenskab, eller den har en egenskab, der hedder, at dens gennemtrængelighed, den varierer. Og når man siger gennemtrængelighed, så bruger man også tit et videnskabeligt ord, der hedder permeabilitet. Man taler om, det vil ikke stå med brug. Man taler om cellemembranens permeabilitet. Og det gælder altså ikke bare for cellemembraner, men det gælder for alle mulige forskellige membraner lavet af forskellige stoffer. Altså permeabiliteten, det er et udtryk for dens gennemtrængelighed. Og når det drejer sig om cellemembranen, som vi jo har her, det kan vi lige skrive på, så den membran, den har den egenskab, at den er halvgennemtrængelig, og det kalder man også en semipermeabel membran. Semipermeabel. Permeabel, det betyder halvt gennemtrængelig, eller halvgennemtrængelig. Og det kalder man den, fordi at den er gennemtrængelig for små uladede molekyler, som den tillader transport af CO2 og ilt. Og derudover så er der også vand, men det er så ikke et uladet molekyl, det er et polært. Eller det er uladet, men det er et polært molekyl. Så den er gennemtrængelig for de her stoffer. Og det betyder altså, at det vil være vandet, der forsøger at genoprette den her koncentrationslighed på begge sider af membranen, og det vil det gøre ved at vandre over membranen og ind, hvor der er en høj koncentration af opløste stoffer.